Og action. Og velkommen. Velkommen til Monk på TV. Godmorgen, god mandag. Og god ny uge. Den er et par minutter i 10. Det er så blevet mandag den 3. august. Jeg har lige været på min netbank. Min husleje, alle mine regninger med alle mine online lån er betalt, så det er rigtig godt. Jeg mangler en elregning og en enkelt boligomskrivning. Der er lidt over 1000 kroner klar til det. Jeg mangler min Netflix også, men den er også lige penge klar til det. Så der er lige 4 kroner i overskud på min lønkonto. Så jeg har faktisk kun 100 kroner tilbage på min husholdningskonto. Men på onsdag, når mit afdrag til kassekredit er bogført, der var lige overført 1000 kroner. Så det er nok til at klare. Jeg har jo handlet mad for 600 kroner. Jeg har mad til det meste august. Yes, det bliver en meget lang, varm og lummer dag. Så tænk på måske lige at cykle op til Lidl nu og købe et franskbrød til 15 kroner. Jeg har taget stadig en pause med det der farming simulator. Jeg bliver jo nærmest psykotisk af at skal sidde og pløje 8 timer med 10 km i timen. Eller så det er altså ikke rigtigt til at holde, ikke, når man sidder sådan alene i en varm lejlighed og spiller sådan et kedeligt spil som Farming Simulator, hvor man bare skal pløje en mark 6 timer med 10 km i timen. Det er til at blive helt tosset af oven i hovedet. Det har jeg siddet helt måned med. Måske prøve at finde et andet spil, hvor der sker lidt mere, hvor jeg ikke bare skal pløje med 8 km i timen, 10 km i timen, 10 timer og 300 timer. Jeg har jo mit American Truck Simulator, har jeg. Der er kommet en ny stat til American Truck Simulator, det hedder Utah. Nej, det hedder Idaho. Det køber jeg ikke det her måned, fordi jeg køber ikke på kredit og spil på kredit. Jeg skal bruge penge på min kredit, så er det til mad og lommepenge. Yes, der var mange videoer, jeg fik lavet i går, så jeg tager sådan lige en pause en dag og de næste par dage. Fordi jeg lavede altså over 15 videoer i går. Og jeg kunne se, i går havde jeg jo forklaret, hvorfor jeg har alle de mange ting. Det var en rest af, de her ting er en rest af mange flere ting. Som man kunne se på de billeder fra 2013 og start på 2014. Det er de eneste billeder, jeg har taget. Jeg har taget flere hundrede billeder med det her kamera her. Fra november 2013 til august 2014, hvor jeg startede med at lave video, hvor jeg blev YouTuber. Jeg havde så ikke tænkt på, at jeg kunne optage noget af det på video. Det gjorde jeg desværre ikke. Hvis jeg gjorde det, jamen, så har jeg haft noget video, der var ældre. Så, men det har så stadig været for den her lejlighed her, fordi da jeg fik det her videokamera og det her. Der har jeg boet her over et måned. Jeg flyttede ind her i oktober 2012, og jeg købte det her november 2013, altså over et år efter. Så der har stadig ikke været noget video fra mit tidligere liv i den gamle lejlighed. Men det har heller ikke været noget spændende video, for der sad jeg bare og kugelure der 9 år i den åndssvage lejlighed 2 km herfra. Det var derfor, indtil jeg godt var flyttet noget længere væk og til en anden kommune, men nu er der gået, så jeg kan dog nok snart huske, at jeg boede der, selvom der er gået 9 år. Om lidt over et år, så bliver dette sted, det hvor jeg boede længst tid i mit liv. Jeg tror dog, at det sted, jeg boede længst tid, det må nok have været der, hvor jeg er født i Højgladsaft, fra 0 til 10 år gammel. Eller 0 til 9. 9-10 år gammel som. Og det er en af de steder, jeg boede længst tid i mit liv. Det var det der åndssvage lejlighed i Lundtofte. Og så den her lejlighed, jeg har boet her 8 år. Så den her lejlighed her kan blive det sted, jeg har boet allerlængst tid i mit liv. Hvis der går et år mere. Det gør der jo nok, eller 2 år. Men det er jo ikke det værste sted at havne. Den her lejlighed, jeg kan jo holde ud at være her. Jeg har stadig for mange ting. Det er jo det. Jeg har jo aldrig haft sådan et hjem, der er indrettet rigtig hyggeligt med sofaer og møbler og ting på væggene og sådan ting. Det var derfor, jeg har købt også alle de ting, fordi jeg har altså aldrig haft sådan et rigtig hyggeligt hjem, hvor der er sat lamper op, og det hele bare sådan fungerer. Så
sådan et rigtigt hjem, hvor man har en mulig ting. Sofa, møbler, tv og spisebord. Og det havde jeg en kort periode her, der boede. Det kunne man se på de gamle foto. Det var den måde, jeg lavede mit hjem på. Men fordi jeg købte alle mine ting i genbrugsbutikker, så kom jeg hjem til at ligne en eller anden 80-årig gammel mand, der boede. Min hjem kom til at ligne sin genbrugsbutik. Så fandt jeg, hvad det er, så gider jeg simpelthen ikke at bo. Så gammel er jeg så ikke. Jeg skal ikke bo som om en eller anden gammel 85-årig, der samler på porcelæn. Og gamle mahognimøbler, man ikke kan bruge, fordi hver gang man spilder et eller andet øl, så sætter man kæmpe pletter på. Jeg skal have nogle praktiske møbler, man kan bruge også. Man kan spille en glas cola eller en øl eller et eller andet der. Jeg skal ikke have sådan noget fine ting, hvor man ikke kan bruge, hvor det er bare sådan noget, man ikke må røre, man må ikke spille noget nogen steder. Yes, men min regning er betalt for august. Det der var så målet nu. Nu er målet, jeg skal frem til september selvfølgelig. Og der kommer nok nogle YouTube-penge den 25. august. Dem skal jeg også bruge. Men her til september, så har jeg jo hverken elregning, jeg har heller ikke bredbånd, jeg har heller ikke forsikringer, jeg har heller ikke boligindskrivning. Så til september skulle jeg have rigeligt penge til mad, ikke rigeligt, men skulle der have et stykke over 2.000 og til mad 2.500 eller andet der. Over 2.000. Og så skal jeg ikke bruge penge på min kassekredit i september. Det vil så sige, at til oktober har jeg så måske 70 kroner ekstra. Plus, selvom jeg hæver 1.000 kroner nu fra min kassekredit. Så er det ikke alle pengene. Jeg har jo 2 gange 1.000, jeg har hævet. Så det er kun halvdelen af de penge, jeg troede. Jeg har heller ikke hævet alle penge fra sidste måned, som mit afdrag er faldet en lille smule. Der var 700 kroner tilbage, da jeg betalte en afdrag i dag. Men der havde jeg så også overført 400 kroner, fordi jeg skulle købe den der ekstra harddisk. Jeg havde overført 400 kroner med YouTube-penge for juli måned, overførte jeg. Så det er fint nok, men nu tror jeg bare, at jeg vil cykle til Lidl og købe et fransk brød til 15 kroner. Og det bliver bare sådan en lang, varm og lummer dag, hvor jeg får det rigtig varmt. Det var rart, at jeg fik smidt de lidt ting ud fra min kælder i går. Smidt 200 kilo ting ud. Og jeg har en 12-13 kasser med ting i forskellige størrelser nede i mit kælderrum, hvor der faktisk er mange ting i glas og alle mulige ting, som jeg egentlig godt have op i min lejlighed. Men jeg begynder ikke at slæbe 12 papkasser op, der står rigeligt her. Og jeg skal have nogle steder at stille det, så jeg skal fatte i nogle reoler. Skal jeg fatte i hvert fald sådan 3 reoler, så jeg kan pakke nogle ting ud og stille på hylder. Og så skal jeg have fat i sådan 40 klodskasser. 40 gange 15 kroner eller 40 gange 20 kroner. Det er 600 kroner. Jeg tror, Harald Nyborg har de der klodsplastikkasser, som jeg viste. Dem der kan være 4. Kan være 4 nede i sådan her. Yes. Jeg har pakket ned sådan her. Der ligger nogle bøger her. Det er sådan, at jeg lige lægger 4 klodskasser ned her. Jeg får simpelthen her, den kasse ligger der kun bøger. Så det var ikke noget af det vigtigste, jeg pakker ned. Det var noget, jeg kunne bruge de år, jeg bor her. Altså ting, jeg kan læse i, skal jeg så ikke lige frem og pakke ned. Det var derfor, jeg skal have pakket op. Hvis jeg nu får nogle bogreoler, så kunne jeg jo tage mine bøger op. Så ting, jeg skal selvfølgelig ikke bruge flere hundrede glas og sådan ting. Så, men der er det også derfor, jeg har ikke pakket mine tegnesæder ned. Det er nogen, jeg kan læse i. Og jeg har også snakket med mine Anders Sandblade. Mine frimærker fylder ikke så meget, så dem smider jeg altså ikke bare ud. Det gør de fylder ikke så meget. Jeg har ikke kigget på de frimærker, der jeg har købt mange tusind kroner blandet frimærker. Men min Scalectric racerbane røg, den har altså bare kyldet ud. Der var nok for 3.000 kroner der. Det er så brugt pris. Kunne jeg nok have fået måske helt op til 2.000. 1.500 kroner for det. Det er jo lidt åndssvagt. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Yes, skål.
Men regningen er betalt for august. Men jeg tager lige en slapper med at lave så meget video, fordi der er blevet lavet rigtig meget video i går. Og jeg skal lige have et par dage til at sunde mig. Jeg har kun 100 kroner nu. Nej, jeg skal lige have et par dage til at lige sunde mig og komme gennem. Der er en varm periode på vej nu, hvor det bare bliver lort og varmt, 28 grader, så vil jeg ikke få det særlig godt. Så på onsdag vil jeg gå på min kaskredit, og så hvis mit afdrag er bogført, så vil jeg lige overføre 1000 kroner. De kommer så på fredag eller sådan noget, så først der jeg har nogle penge igen. Og nu vil jeg stoppe videoen, jeg skal godt.